I disse år er det 100 år siden, at Danmark-ekspeditionen sejlede ud for som de første at kortlægge Nordøstgrønland. Tre af deltagerne kom aldrig hjem, og dermed er der skabt en masse myter om, hvad der skete i og ved Danmarks havn. I anledning af de 100 år har man de sidste tre år forberedt en mindeekspedition, der skal bringe 8 videnskabsfolk op til området. Ove, det er dig, der er leder af denne her mindeekspedition til Nordøstgrønland. Hvad forventer I at få med hjem derfra? Jamen ideelt set så håber vi jo, at vi er så heldige, at vi kommer helt til Danmarks havn. Og hvis vi så kommer til Danmarks havn, jamen så håber jeg også, at forholdene er til det, så vi kan komme til at dykke de steder, vi skal. Og jeg håber da på, at vi finder nogle af de efterladenskaber, som der ligger de der 15-20 meter under, der hvor skibet har ligget for 100 år siden. Og har vi tid, det tid vi skal bruge, jamen så er et af de store spørgsmål, det er, om vi kan finde den bil, som gik igennem isen for 100 år siden ud for Lille Snenæs. Og der er ingen tvivl om, at hvis vi er så heldige at finde den, så kan vi jo ikke hæve bilen og tage med hjem. Men vi kan få den fotograferet og gennemfilmet og måske tage nogle af de løsdele med, som ellers vil forsvinde, ikke? Næste gang, der går et isfjeld ind over. Vi har jo brugt de sidste 2-3 uger nu på at forberede os til de dykninger, vi forhåbentlig kommer til. Og det har vi gjort på den måde, at vi, Jesper, konservatoren og så mig, som er de to, der skal dykke, jamen vi har dykket sammen med Moesgaard Strand i 25 graders varme, iført fuld polarudstyr, så det har været noget af en svedig affære. Vi har været lige så våde indvendigt, som vi blev udvendigt. Og det udstyr har vi så, eller de der prøvedyk har vi jo så brugt til at trimme hinanden af, lære hinanden lidt at kende, ikke, som dykker, men også være sikker på, at alt vores udstyr, det fungerer, som det skal. Hvad er det, I har lavet i dag? Jamen, i dag har vi så haft det sidste planlægningsmøde, altså os 8 fagfolk, som vi kalder dem, der er med. Der har vi sådan forsøgt at dele opgaverne imellem os, så det ikke kommer til at hænge på én mand det hele. Noget af det, vi arbejder med, det er jo at tage fat i de dagbøger fra de personer, der var med på Danmark-ekspeditionen. De 28 mand, hvad sindstemning var det i? Hvad var det for problemer, de havde på det tidspunkt, og hvad lavede de egentlig der? Ove, nu er det dagen, hvor I skal til Nordøstgrønland. I første omgang skal I flyve til Island, og så sejler I derfra i morgen. Men hvad er situationen deroppe i øjeblikket? Hvad er meldingerne for is og vind og vejr osv.? Så vejrsituationen, den er god. Der er meget flot vejr deroppe i øjeblikket. Temperaturen ligger på en 3-4 grader varme, og der ligger et højtryk, og det vil sige, at der er klart vejr. Issituationen, den er lidt bastant i år. Og umiddelbart vil jeg sige, fra de sidste satellitfotos, jeg har fået, det seneste fik jeg i går, så ser det ud til, at vi kan komme ind. Nu har jeg lige snakket med Claus Andreasen, arkeologen fra Grønlands Nationalmuseum. Han har ligget i Perile i måneden nu. Og i løbet af den måned, der lå han 12 dage vejrfast. Den korrespondance har gået ud på, hvor bekymret han var for, at han ikke skulle komme hjem. Men han ringte for 10 minutter. Ekspeditionen er for størstedelen finansieret af 45 aktive publikumdeltagere, der på denne måde får en alternativ ferieoplevelse. Hvad forventer I at få ud af denne her tur? Jeg forventer at få en tur med høj faglig indhold. Der er jo meget kompetente mennesker med os. Så det glæder jeg mig til, og jeg er helt sikker på, at det bliver en rigtig indholdsrig tur. Vi står her på en lidt grå dag i Akureyri på nordsiden af Island, og her i baggrunden kan man skimte det gode skib MS Alexei Marichev, som skal bære mig og ca. 50 andre mennesker plus 10 mands besætning til Nordøstgrønland og videre til Svalbard over de næste 14 dage. En masse udstyr skulle ombord på skibet, blandt andet to forskers dykkeudstyr, som skulle i brug i Danmarks havn. I mellemtiden var der afsat tid til, at folk kunne nyde vikingernes Island. Men mens publikumsdeltagerne nød Islands fantastiske geologi, trak det tilbage på skibet op til katastrofe for ekspeditionen. Motoren er gået i stykker.
Det vil sige, at der er to motorer ombord. Den ene motor, jeg har selv været nede i maskinrummet og kigge på den. Koblingen er lavet fuldstændig i stykker. Og det betyder, at han kan godt sejle, men han kommer til at sejle meget langsomt. Og hvis der er en lille smule modvind, så kommer han slet ikke til at sejle. Det betyder også, hvad der er endnu værre. Han kan ikke foretage nødopbremsning, når han skal til at sejle is. Og derfor så vil jeg konkludere, at vi sejler ikke nogen steder, før den motor er repareret. Og så ellers konkludere, at nu har vi fået jer ombord, og jeg er glad for, at I har haft en rigtig god tur her i eftermiddag. Nu afventer vi lidt og ser, hvad der sker, og det er jo et spørgsmål om tid. Vi kan ikke vente her mere end et par dage, så kan vi jo ikke nå noget som helst. Med de erfaringer, de lige har haft fra Svalbard, så som den nye kaptajn siger, safety first, I'm the captain. Så afhængig af, hvor hurtigt de får den motor repareret. Kaptajnen har fortalt os, at han skal have i hvert fald, før han får reservedelen, der skal de bruge mindst 16-20 timer for at reparere den. Altså det er jo for mig at se et stort tab for passagererne og gæsterne, som har investeret tid og kræfter igennem lang tid i at komme på den her tur. Og selvfølgelig ikke mindst for organisatorerne af turen, som jo virkelig har brugt meget tid og kræfter på det. Og går det galt, så kan man jo kun håbe på, at vi kan komme afsted igen næste år og få gentaget det, så vil det jo stadigvæk være inden for den tidsramme, som også var Danmark-ekspeditionens tidsramme 6-8. Fritz Plov, du er erfaren skibslods. Hvorfor er det, at vi ikke bare kan sejle til Danmarkshavn for eksempel med kun én skibsmotor? Altså for det første er, at det er jo en, der er jo ikke meget power på én motor. Den kan kun tage en 4-5 knop. Og i det øjeblik, vi sejler op med is og med dårlig vejr og lignende, så kan det vi risikere overhovedet ikke at komme frem. Og det vil sige, kommer vi ud i rigtig dårlig vejr, så kan vi ikke engang holde den oppe, og så er vi altså, så er vi på den. Der er ikke nogen, der vil gøre det og sejle afsted. Hvis vi er ude i situationen, at det sker, så må man bjerge sig ind og sejle i havnen og få det repareret. Man sejler aldrig ud fra en havn med en motor, der ikke duer, når man skal have to motorer. Det gør man ikke. Så det er fuldstændig korrekt, det han gør her, med at vi ikke kan sejle. Med ekspeditionen hængende i en tynd tråd og hektisk aktivitet for at få den tilbage på ret køl, begyndte en storm over Danmarksstrædet af visitaner helt ned til bunden af Ejerfjorden. Efter knap et døgns kamp indløb den endelige dom, mens de fleste deltagere var på en improviseret bustur til det prægtige Dettifoss vandfald. Søren Prandt fra Gilleleje Museum. Du var lige i telefonisk kontakt med Ove. Ja, jeg talte med Ove, som ringede til mig og fortalte, at man på skibet i Aquarii har truffet den beslutning, at vi må afbryde rejsen. Det har tilsyneladende ikke været muligt at skaffe den reservedel i tilstrækkeligt hurtig tid, så det er meningsfyldt at kunne reparere og så komme videre, og vi får noget ud af resten af turen. Hvor meget har du betalt for at tage med på den her tur? Jamen, det er omkring 40.000 plus det løse, så det er jo mange penge. Hvad synes du om, at den lige pludselig bliver aflyst her? Jamen, lige nu, der kan jeg ikke rigtig finde ud af, hvad jeg skal mene. Jeg er meget tung indeni, det er helt sikkert. Det er ikke frustrerende, det er bare tungt. Ove, hvad kan I bruge det her til? Altså, vi kan altid bruge det her til at grave nogle erfaringer. Og nogle af de erfaringer, som jeg blandt andet har draget her, ikke, det er jo, at hvis der overhovedet kommer på tale, at vi skal lave noget tilsvarende, så tror jeg nok, en af mine betingelser det er, at vi får nogle flere dage til det, fordi konceptet her, som jeg synes er rigtig godt, der har jeg en fornemmelse af, så skal alle ting lykkes, og det har aldrig nogensinde været ude for, at det gør på Grønland. Så skal vi gøre det igen, så tror jeg, det er blandt andet en af de erfaringer, jeg har draget. Havde det kun lade sig gøre at komme ind til Danmark klar? Jeg var stadigvæk optimistisk. Ja, helt klart. Altså, jeg er ikke et sekund i tvivl, om vi kunne komme op der. Ud fra de sidste informationer, vi fik, så var der en del åben mand deroppe. Så jeg tror stadigvæk på, at havde skibet været klar, da vi var klar, så var sandsynligheden for, at vi kom til Danmark sammen rimelig stor. Alle mand måtte altså pakke sammen og rejse hjem, før ekspeditionen overhovedet var kommet i gang. Albatros gav alle publikumsdeltagerne deres penge retur, og tilbage var kun at få fat i et passende servedæk til lejligheden. Fra Kastrup ud i drog. Med Island er vi to.
Vi skulle jo til Grønland, og projektet var i ko. Men skibet var kaput, så nu er rejsen slut. I Akureyri planerne i sink er blevet skudt. Ak, var der blot en kobling, der passede til vores grej, så lettede vi anker og sejlede på vej. Men ingen kære mor os hjælper her ombord. Nu græder vi i kor. Ja, Birte.